Til Jørgen, hvor det var afskedens dag for 180 medarbejdere på byens største private virksomhed, Nestlé. Mogens Jensen går en sidste tur på Nestlé. Maskinerne er stoppet, og nu bliver der stille på Jørgens største private virksomhed. Næsten hele sit liv har han haft sin gang på fabrikken, de sidste 17 år i mejeriafdelingen. Det er en meget modig dag, vil jeg sige. Det er hårdt at sige farvel til nogle kolleger, man har haft mange ting sammen med. 180 mister deres job på Nestlé, men kun 75 står uden arbejde. De øvrige har siden budskabet om lukningen kom 6. marts fundet et nyt job. Blandt de heldige er Morten Jørgensen. Han fik nyt job i mandags. Jeg glæder mig utrolig meget til at komme i gang med noget nyt og skal i gang med det, for her der er jo som sagt ikke nogen fremtid længere. Mange der er kommet videre i deres liv med efteruddannelse, og nogen skal komme til at læse til sygeplejersker og pædagoger, og en skal på universitetet, og der er mange, der har fået rigtig mange gode job. Bygningerne i Jørgen er sat til salg, maskinerne skal flyttes til Iran og Rusland, og produktionen fra Jørgen skal foregå i Holland og Tyskland. Dermed er den sidste Nestlé-virksomhed i Danmark lukket. Jeg synes, det er meget sørgeligt, at en virksomhed her i Jørgen lukker efter så mange år, og det er simpelthen ubegribeligt. Det er det, og specielt når man ser på så stor en omspændende virksomhed, Nestlé, derude i verden, så fatter vi det jo ikke. Og de 75 medarbejdere, som endnu ikke har fået job, har oprettet en hjemmeside, hvor virksomheder kan se de enkeltes kvalifikationer.